Ønsketræet her har til formål, at private personer køber julegaver til børn i Nordjylland, som har det svært, og hvor det kan være svært at få enderne til at hænge sammen op til jul. Og ønsketræet har også til formål at give de her børn nogle gode juleminder. Måden vi udvælger de familier, som får et ønske på ønsketræet, er, at vi har familier, der kommer hos os i vores tilbud her i Nordjylland. Vi kender familierne rigtig godt og ved, at de har behov. Når børnene skal have gaverne, så holder vi en slags julestue i vores tilbud, hvor familierne kommer ind og har en hyggestund og får gaven, når vi i fællesskab fortæller om, hvor fantastisk det her er. Der er også ønsker på træet til unge over 18 år, og det er det, fordi at de personer, der kommer hos os, kan have en hverdag, der er præget af mange forskellige ting. De unge har måske et meget spændent netværk, og derfor betyder en gave utrolig meget for dem. Deres familier ønsker også at give dem en gave, selvom at de måske er 19 eller 20 år, så betyder det også noget for mor eller far, at det her barn også kan få en gave. Og hvis deres hverdag i forvejen også kan være lidt udfordret, så er det enormt vigtigt, at der også er en pakke til dem, og ikke kun til de små søskende. Vi har fra de foregående år utrolig mange hjertevarme fortællinger om familier, der modtager gaver. At komme med et eksempel, det kan jeg næsten ikke her, men det kan være en teenager, der får en gave, der helt tydeligt er udvalgt fra en anden teenager. Det kan være en mor, der fortæller, at det her faktisk er den eneste gave, der kommer til at være til hendes barn i år, fordi der ikke har været mulighed for det ellers. Det kan være børn, der siger, når de modtager den, der ikke rigtig har familie udover deres mor og far, at nu vil vi lege, at dem, der har købt den her gave til mig, det er faktisk mine bedsteforældre. Så ja, masser af fortællinger. Det betyder utrolig meget for familierne, at det er private personer, der har købt de her gaver, at der er nogle mennesker, der har lagt tid og følelser i at udvikle lige nøjagtigt en pakke til det her specielle barn. Nogle vælger at lægge en lille privat hilsen i og et kort, hvilket har rørt børn og forældre utrolig meget. Fordi man ved, at nu er der nogen, der faktisk har tænkt på mig. At få en gave for ønsketræet, det er ikke blot det at få en gave, men det er netop, at der er nogen, der har brugt tid og energi på at udvælge noget til mig. At jeg er noget særligt for nogen, at der er nogen, der vil give mig en oplevelse og et godt juleminde.